Hej Sanne, jeg har lige nogle små hurtige kommentarer til dig. Det her, det kan du lige selv læse. Herover der starter jeg lige heroppe. Ja, det ser rigtig fint ud, det du har lavet. Godt, at du har lavet den her overskrift. Ja, det er hernede. Der kunne jeg godt tænke mig, at du enten havde skrevet ved 1'eren havde skrevet undervægt, ved 2'eren normalvægt osv. Jeg er med på, at det måske vil komme til at fylde for meget, så derfor kunne du herude i siden måske, men jeg ved ikke, måske er det petitesser, fordi du har jo sådan set skrevet blå, rød, grøn, lilla. Så kigger jeg lige på den næste side her, det er den, der hedder løb, og ja, den her, den laver du fejl ved. Og det gør du faktisk, jeg tror jeg vil starte øverst oppe, for lige at tage det herhen. Det er sådan, at computeren, hvis nu jeg går ind her og klikker, så kan jeg se, at du har været inde og bruge den her medianfunktion, som der er i Excel. Og det er som udgangspunkt rigtig fint. Problemet er bare, at Excel har en anden værdi, en anden måde at beregne median på, som ikke er helt korrekt. Så derfor så vil jeg gerne have, at du gør det på min måde. Og hvis du går hen og ser, så har jeg fundet de to midterste tal. Og det jeg så gør, det er, at jeg går herhen, klikker, og så siger jeg 2240, det er den, der svarer til J14, og tilsvarende 2300, som svarer til J15. Når jeg lægger de to tal sammen, så skal jeg lave parentes omkring. Og grunden til, at jeg skal det er fordi, at enhver lommeregner og Excel og så videre ved, at i regnearternes hierarki, der er division højere end at lægge sammen og minus. Og derfor, hvis ikke man laver den her parentes omkring de to værdier, så vil Excel sige, jamen der står, J14 her plus J15 divideret med 2. Den højeste i det her hierarki, eller i hvert fald divisioner højere end plus, jeg dividerer først, og derefter lægger jeg til. Og så får du en forkert værdi, og det har jeg set, du kommer til at gøre andre steder. Så det grund til at have lavet gul her og gul her og gul her, det er præcis på grund af den samme, fejl, hvis man kan sige det sådan. Nu går jeg lige videre. Ja, og så har du lavet et boxplot, og det der er, det er, når du for eksempel skal til eksamen, så er det sådan, at hver af dine besvarelser giver 5 point. Og så sidder jeg og Sensor jo og tæller alle pointene sammen. Og det er klart, at hvis man hver gang man får 5 point, så har man løst opgaven bedst muligt, og jo flere gange man får 5 point, jo bedre en karakter får man. Og der er det bare så mega ærgerligt, hvis det er, at man i virkeligheden godt ved, hvordan opgaven den skal regnes ud, men at man ikke er klar over, at man skal gøre noget, for eksempel skrive enheder, eller komme med en længere forklaring, eller noget i den stil, så får man ikke det optimale point. Så derfor vil det være fint, hvis du har lavet noget tekst i forhold til det her boxplot. Og der har jeg skrevet for eksempel 50% af løberne. Jeg har 50% her. 50% af løberne har løbet 2270 meter eller derover. Man kunne også sige 2270 af løberne har løbet, 50% af løberne har løbet 2270 eller derunder. Altså alle sådan nogle forskellige former for forklaringer vil være rigtig rart. Og der er det altså sådan, at man sådan tæller 1, 2, 3, 4 og 5 forklaringer. Og selvfølgelig er det klart, at man skal også have lavet sit boxplot rigtigt. Så denne her opgave, der vil du måske få, det ved jeg ikke, 2 point for. Og det er jo ærgerligt, når du i virkeligheden kunne få 5. Herhenne, der er du kommet til at lave en, upser. Hvis nu du havde lavet nogle flere træningsopgaver, eller i hvert fald havde læst i din eksempelsamling, lidt dybere ind til, hvad betyder de her firkantede parenteser,
så vil du vide, at når der står 2500 her, og parentesen er åben, så betyder det rent faktisk, at 2500 er ikke med. Et tal som 2499 vil være med her, men ikke 2500. Og når jeg så går op i dine værdier heroppe, så kan jeg se, at der er et tal her, der er 2500. Og når du så tæller alle de der tal fra herfrem og så frem til 2500, så får du 11. Men i virkeligheden er der kun tale om 10. Så det er en ærgerlig fejl at lave. Let fejl kan man sige, for man skal bare have den ved en gang, så husker man den. Ja, så lad mig lige se en gang, går jeg lige videre her. Det her, det er igen en rigtig ærgerlig fejl at lave. Jeg klikker lige på her. Du kan se, her der mangler du parentesen. Havde du nu lavet parentesen her omkring, så vil det være sådan, at de her to tal vil være trukket fra hinanden, og så efterfølgende vil du have divideret her med 1630. Og lad mig lige se en gang. Ja, det er de rigtige værdier, du har divideret og lagt sammen. Og det samme er så tilfældet hernede. Jeg tror ikke, jeg har flere kommentarer til dem her. Nej, det har jeg ikke. Så kigger vi lige på den her med overnatninger. Jeg går lige op her. Den ser fin ud, og det ser også meget fint ud, og det gør det også. Og ja, den her handler igen om, at du ikke har fået parentes. Skal du se, du har lagt alle de tal sammen her, og så er du divideret med 21. Og det betyder, at det rent faktisk kun er den sidste talværdi, der bliver divideret med 21, og efterfølgende bliver de alle sammen lagt sammen. Og derfor så bliver din opgave forkert. Hernede der gør du yderligere noget, som jeg ikke er glad for. Det er, at rent faktisk så står der 233 millioner, altså 233.794.486. Det kan jeg sagtens læse, men når du så skriver millioner her i gennemsnit, så svarer det faktisk til, at der står den her værdi. Nu skal jeg vise dig det. Og når du ser det, så er jeg sikker på, at du er med på, hvad jeg mener. Fordi når der står millioner, så betyder det egentlig, at, se, jeg har rigtigt 1, 2, 3, så er der 6 nuller efter. Sådan. Så kommer der til at stå det her tal, hvis jeg skal oversætte din enhed. Og det er jo slet ikke det, du mener. Så derfor så skal du lade være med at skrive den her enhed på. Og det kan godt være lidt svært at finde ud af, hvornår skal jeg skrive enhed, og hvornår skal jeg ikke skrive det. Men jeg skynder mig slet det, fordi det er jo sådan set forkert. Lad mig se, det der, det er rigtig fint. Altså, jeg har skrevet til det, jeg forstår simpelthen ikke din beregning. Men når jeg beregner her, så kan jeg se, det er præcis det samme resultat. Og i virkeligheden, så er jeg helt enig med dig i, at man bør runde op. Så når jeg får den her, så bør jeg jo i virkeligheden sige, at jeg skal formindske detaljer. Nej, jeg skal lige have den her hen. Decimaler, formindske decimaler. Og så får jeg det samme resultat som dig. Hernede, der kan jeg ikke rigtig finde ud af din forklaring, fordi alle dine resultater er rigtige. Men det du siger til mig, det er, at du siger, at du tager værdien heroppe fra danske overnatninger. Du tager denne her værdi, og så dividerer du med den her, og så ganger du med 100. Og det er fuldstændig rigtigt. Det er sådan, man beregner indekstal. Det jeg så bliver nysgerrig på, det er, hvis du kigger her ved mig, så har jeg lavet dollartegn omkring værdien for 1992. Og det, at jeg har gjort det, betyder, at jeg efterfølgende kan trække. Nu trækker jeg herhen til. Jeg trækker ikke hele vejen hen. Og så går jeg selvfølgelig lige op igen og formindsker detaljer. Sådan der. Og så får jeg de samme værdier. Og det kan du sikkert godt se, at det gik meget stærkt. Og jeg kan se, at du har en decimal. Det tror jeg også er mest korrekt. Så det laver jeg også lige. Og så har vi fuldstændig det samme. Så hvis ikke du trækker, så vil jeg bede dig om at gøre det. Og lad mig lige se her.
Ja. Lad mig se. Ja, der kunne jeg rigtig godt lide den forklaring, du kom med mundtligt. Lad os nu antage, at det her det er en skriftlig opgave, du er op til eksamen. Så har du ikke mulighed for at komme med den her mundtlige kommentar. Og derfor så er det så igen vigtigt, at du skriver teksten her. Men lige nu, der er det bare super duper meget, meget fint. Og lad mig lige se her. Ja, det her, det forstår jeg ikke rigtigt. Jeg forstår ikke, hvor du får de her procenttal fra. Fordi du kan godt se, når jeg klikker, så jeg kan ikke se nogen mellemregning. Din procentpoint er fuldstændig rigtigt, men jeg forstår simpelthen ikke det her. Og det betyder igen, at når jeg ikke forstår det, og ligesom skal lege et detektiv for at finde ud af, om det er rigtigt eller ikke rigtigt, så får du faktisk kun point for den her, fordi det kan jeg se, hvordan du har beregnet. Igen, den her opgave tæller 5 point, her vil jeg faktisk kun give dig 1 point, så det er lidt ærgerligt. Og lad mig se hernede, du har lavet den her, og hvad har jeg lavet? Jeg har lavet den her, ja, så det jeg har gjort, ja, jeg kan ikke se, hvorfor vi gør det på hver vores måde, men det gør vi tilsyneladende. Men alt i alt synes jeg, det er en rigtig fin aflevering, du har lavet. Der er små fejl, men det er en fin aflevering. Så når jeg sådan hurtigt kigger den igennem, så vil jeg sige, at du ligger 7 med en pil opad, måske i virkeligheden 10. Så det kan du i hvert fald godt være stolt af. Godt. Fortsæt god dag.